Hej og velkommen til Den Søde Tand. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver nogle super lækre chokoladescones. Det er en super nem og hurtig opskrift, så det er sådan noget, man kan bække sammen en morgen, hvor man står op og bare har lyst til chokoladescones. Der skal egentlig bare bruges nogle ingredienser, som du formentlig allerede har på hånden. Du skal bruge mælk, groft hakket chokolade, så skal du bruge hvedemel, flormelis, salt, vaniljesukker, bagepulver og noget smør. Smøret er ligegyldigt, om det er direkte fra køleskabet eller om det er lidt blødt. Det har ikke den store betydning. Start med at fordele smøret i dine tørre ingredienser. Jeg laver nærmest altid mine scones i hånden, fordi jeg synes, det er sådan en nem dej bare lige at blande sammen. Man behøver ikke at tage fat i en stor maskine for at gøre det. Så tilsætter jeg mælken lidt ad gangen, indtil jeg har en samlet dej. Det er helt fint, hvis dejen er lidt klistret, det må den gerne være. Så skal vi bare tilsætte vores groft hakkede mørke chokolade. Du kan sagtens komme lys og hvid chokolade i, hvis du er til det. Den her gang bruger jeg bare kun den mørke. Når chokoladen er fordelt, så er dejen faktisk klar til, at vi laver vores scones. Det var jo super nemt. Der tager jeg en lille smule mel ud på bordet, og så jeg bruger ikke engang en kagerulle eller noget som helst. Jeg trykker bare med mine hænder dejen ud, så den er en 2-3 cm i tykkelsen, og så bruger jeg et glas til at stikke mine scones ud. Og scones, de kan jo have mange former og faconer. Du kan også vælge at lave sådan en cirkel, som du trykker ud, og så bare skære den i 8-10 pizzastykker, hvis du hellere vil det. Når de er stukket ud, så skal de bare ind i en 250 grader varm ovn og bage i omkring 10 minutter, og så får du de lækreste chokoladescones, som I kan se her. For at få opskriften, så trykker I på linket under videoen, og så kommer I direkte ind på opskriften inde på min blog. Hej hej!